Kunden kommer ind i pizzeriet. Hej og velkommen til Pizzeria Bella. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Hej. Jeg vil gerne bestille noget mad, men jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg har lyst til endnu. Det er helt i orden. Du kan bare tage dig god tid. Vil du gerne have pizza, pasta eller måske en salat? Jeg tror, jeg vil have pizza. Jeg kigger lige lidt på menuen. Selvfølgelig. Sig bare til, hvis du har spørgsmål. Tak. Hvilke pizzaer er de mest populære her? De mest populære er vores pepperoni-pizza. Pizza med skinke og champignon og husets specialpizza. Okay, det lyder godt. Kunden spørger om pizzaerne. Hvad er der på husets specialpizza? Der er tomatsauce, ost, skinke, pepperoni, løg, champignon og paprika på. Det lyder faktisk rigtig godt. Er den stærk? Nej, ikke særlig stærk. Men hvis du vil, kan vi godt tilføje chili. Nej tak, ikke chili. Jeg vil helst have noget, der ikke er for stærkt. Det kan vi sagtens ordne. Vil du have den som almindelig eller stor? Hvad vil du anbefale? Hvis du er meget sulten, vil jeg anbefale en stor. Hvis det bare er til én person, er en almindelig også fin. Så tager jeg en stor. Ændringer i bestillingen. Godt. En stor husets specialpizza. Vil du ændre noget på den? Ja, kan jeg få den uden løg? Ja, selvfølgelig. Ingen løg. Vil du have ekstra ost? Ja, det vil jeg gerne. Hvor meget koster det ekstra? Det koster 10 kroner ekstra. Det er fint. Så vil jeg gerne have ekstra ost. Perfekt. Er der andet, du gerne vil ændre? Nej, ellers skal den være helt normal. Det noterer jeg. Drikkevarer og tilbehør. Vil du have noget at drikke til? Ja, hvad har I? Vi har cola, Cola Zero, Fanta, Sprite, iste og mineralvand. Så vil jeg gerne have en Cola Zero. En lille eller en stor? En stor, tak. Fint. Vil du også have noget ved siden af? For eksempel hvidløgsbrød, pommes frites eller en salat? Ja, måske noget hvidløgsbrød. Der er 4 stykker i en portion. Okay, så tager jeg en portion hvidløgsbrød også. Meget fint. Flere spørgsmål fra kunden. Må jeg lige spørge om noget? Ja, selvfølgelig. Har I også pizza med kylling?
Min ven kommer måske senere, og han spiser ikke svinekød. Ja, vi har en pizza med kylling, majs og paprika. Vi kan også lave en mere simpel pizza med kun kylling og ost. Det er godt at vide. Hvis han kommer, kan jeg så bestille en ekstra pizza senere? Ja, selvfølgelig. Det er ikke noget problem. Fint. Så holder vi os bare til min bestilling lige nu. Det lyder godt. Her eller takeaway. Vil du spise her, eller er det takeaway? Det bliver takeaway. Okay. Skal du have det med det samme? Eller vil du vente lidt? Jeg kan godt vente. Det er fint. Det tager cirka 15 til 20 minutter. Okay, det passer mig godt. Vil du have en dressing til pizzaen? Ja, hvilke dressinger har I? Vi har hvidløgsdressing, chilidressing og bearnaise-dressing. Så vil jeg gerne have en hvidløgsdressing. Selvfølgelig. Medarbejderen gennemgår bestillingen. Så vil jeg lige gennemgå bestillingen med dig. Ja, tak. Du har bestilt en Storhuset specialpizza uden løg og med ekstra ost, en stor Cola Zero, en portion hvidløgsbrød og en hvidløgsdressing. Ja, det er rigtigt. Det bliver i alt 177 kroner. Okay. Vil du betale med kort eller kontant? Med kort. Ja, værsgo. Tak. Betalingen er godkendt. Perfekt. Afslutning og afhentning. Tak for din bestilling. Din mad er klar om cirka 15 til 20 minutter. Fint, så venter jeg bare lidt. Du kan bare sætte dig derover, hvis du vil. Tak skal du have. Selv tak. Undskyld, følger der servietter med? Ja, selvfølgelig. Jeg lægger servietter i posen. Super, tak. Velbekomme. Mange tak for hjælpen. Selv tak, og ha' en god dag. I lige måde. Hej hej. Hej. Tak fordi du så med. Hvis videoen var hjælpsom, så giv gerne et like.